Halløj til Speedline. I dag er vi på vej ned og besøge Simon Vilhelmsen. Han har noget træningssession. Han skal ned og køre ned på en bane nede lige ved siden af Odense. Der er vi på vej ned og besøge ham, og Simon han vil fortælle lidt om sådan, jamen, hvad skal man sige, hele hans karriere og hvordan han har startet og så videre. Han har faktisk startet med at køre scooterrace og har vundet DM i det indtil flere gange. Men det fortæller Simon meget mere om, når vi kommer ned. Så ja, hang tight. Ses. Hej, jeg hedder Simon Vilhelmsen. Jeg er 26 år og kører motorsport. Jeg kører primært noget, der hedder supermotard. Ved siden af det kører jeg lidt cross. Tidligere har jeg kørt scooter her, som faktisk på den her motorcykel her, har jeg kørt for Speedline i 2015. Ellers så med supermotarden, der kører jeg i hele verden faktisk. Jeg er asiatisk mester blandt andet. Så det er en lidt speciel ting at være. Jeg har kørt i mange lande i Østen, som Filippinerne, Malaysia, Singapore og diverse lande. Ellers så kører jeg et tysk mesterskab for et tysk team under Michelin. Så kører jeg selvfølgelig herhjemme i Danmark. Kører andre løb rundt omkring i verden. Her i 2017 kørt et verdensmesterskab, hvor jeg blev nummer 4 samlet. Så det var ret stort for en dansker, så det er jeg rigtig tilfreds med. Forhåbentlig kan jeg komme med til et andet verdensmesterskab og måske gøre det bedre. Jamen, jeg startede faktisk med at køre motorcykel dengang, at jeg var 3 år gammel, tror jeg. Der var vi ude på en lille børnebane, hvor at min far havde fået lånt en PV50'er. Så prøvede vi det, mig og min søster. Og det var bare mega fedt. Så faktisk fra den dag, der har vi kørt motorsport. Jeg startede i de små og fik faktisk dansk mester i 50 kubik, og så er det ellers arbejdet sig op. Indtil jeg desværre fik en skade i ryggen, der gjorde, at det var svært for mig at køre cross, fordi det gjorde ondt. Kunne have ondt lang tid efter, at jeg havde været ude at træne. Så stoppede jeg egentlig, men så i 2014, der var jeg ude sammen med nogle kammerater og prøvede at køre scooter. Og det var faktisk mega fedt. Det er virkelig en fed sport. Så prøvede jeg at bygge en scooter selv, sammen med mine kammerater der, og det blev sådan en Gilea Runner. Så var jeg nede og teste lidt på den, og det gik faktisk rigtig godt. Så ringede jeg til Speedline og spurgte dem, om de ikke synes, vi skulle prøve at blive dansk mester sammen i 2014. Jeg synes, Jesper var Speedline, det kunne være lidt spændende. Man har aldrig set mig før, så det var også lidt et sats for ham. Men vi lavede en aftale om, at de hjalp mig med det, og så prøvede vi at se. Og med hård kamp, godt nok, så blev vi måske også et held. Det var det første år. Så blev jeg dansk mester på scooter i 2014. For Speedline på en Gilea Runner. Det var et fedt år. Mega fedt år. Så ville jeg bare prøve noget mere. Så viste det sig så, at Jestrup Cross, de havde en TM supermotard stående. Så tog jeg op og snakkede med ham og købte den af ham. Og så har jeg egentlig kørt supermotard siden 2015. Og det gør jeg stadigvæk den dag i dag, og jeg er ret god til det, hvis jeg selv skulle sige det. Har selvfølgelig nogle gode samarbejdspartnere inden for det, blandt andet Speedline, Michelin og SBS og Husqvarna. Jamen, der er jo mange folk, der skal være bag en, for
før man kan nå noget med sin sport. Så det er jeg taknemmelig overfor. Fremadrettet, resten af i år, 2020, der er målet at blive tysk mester for Michelin på den motorcykel, der står heromme. Det er muligt. Sidste år blev jeg nummer 2, 1 point efter, og jeg havde nogle træls heat. Godt nok startede jeg sæsonen i år træls ud med at brække brystbenet lige inden jeg skulle køre første afdeling af tysk mesterskab. Så der måtte jeg lige kæmpe mig igennem så godt jeg nu kunne. Så jeg ligger 3'er i det tyske mesterskab lige nu, med 3 afdelinger igen. Vi skal køre i den kommende weekend. Ja, det er så svært at sige, det kommer an på, når filmen kommer ud. Men jeg skal køre nu her. Den næste måned her er der run på med det. Næste år må vi se, om jeg måske skal skifte motorcykelmærke, eller om jeg skal blive ved Husqvarna. Under alle omstændigheder bliver jeg sammen med Michelin i hvert fald. Men så må vi se, om jeg skal måske køre noget europamesterskab eller noget verdensmesterskab. Det må vi prøve at kigge på. Det er ikke planlagt endnu. Dengang jeg kørte scooterrace, jeg har aldrig haft scooterkørekort, vil jeg så skynde mig at sige. Hvilket er en skam, fordi det er fedt. Det har jeg ikke sagt, at jeg ikke har haft en scooter, og jeg ikke har kørt scooter på vejene, men jeg har aldrig haft kørekort. Jeg har haft mange scootere til vejen, undskyld jeg bander. Jokke AS, fed knald at køre bagud på. BVS, også cool. Sonic, jeg har haft så mange. Puk Maxi, jeg er 4 gear, you name it. Jeg har simpelthen været hele vejen rundt. Og det har godt nok haft mange gode timer med sammen med mine kammerater. Og vi har da fået købt alverdens tun op igennem Speedline, igennem tiden må jeg da ærligt vedstå. Så ja, jeg har prøvet lidt af det hele inden for scooter. Nå Kasper, nu tror jeg vi har snakket nok. Skal vi ikke tage ud og køre lidt på nogle scootere? Det synes jeg vi skal. I dag der er vi på Motorsportscenter Fyn for at skyde lidt video af Speedlines vinterprojekt, eller racerprojekt i hvert fald, om Jokke Ern. Så har vi min gamle Gilea Runner med, som jeg selv har kørt scooter på, og så har vi min Supermotard med. Og vi har simpelthen fået sat nok Danmarks fedeste bane til rådighed for at lege lidt i dag. Så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Det bliver pissfed i dag, og jeg håber vi får noget fed film. Yes! This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. Simon, tak fordi du måtte kigge forbi. Se dig køre noget. Det var så lidt, og tak fordi I gad komme. Det var fedt at prøve Jokken. Den kører bare pisse fedt. Ja, den kører godt. Den er
fedt sat op med fed affjedring og hurtig motor. Ja, fordi det var ikke... Ja, det er godt nok skruet godt sammen. Så, Jamen, tak for turen. Indtil vi ses igen. Stay tuned. Ses. Peace out. Sådan, folkens. Det var dagens afsnit af Vis os dit grej. Nu er vi på vej hjem ned fra Simon, og vi godt nok lige kørt noget race og filme lidt af det og sådan noget. Håber, det bliver en god video, I lige har siddet og set. Jeg glemte helt at sige i farten, da vi skulle derfra, at husk, at hvis I har noget, som vi skal komme ud og kigge på, så send os en e-mail til info@speedline.dk. Skriv i emnefeltet, vis os dit grej, og lige lave en kort beskrivelse og smid nogle billeder, så vi kan vurdere, om det er noget, vi skal komme ud og kigge på. Have tålmodighed med os. Hvis det er noget, så skal vi selvfølgelig nok række ud til jer. Ja, så var det jo det for den her gang. Vi vil have tømt SD-kortene, og ja, så ses vi bare på den næste. Ses. Peace out.